Med Storbritanniens aktivering af artikel 50 er forhandlinger om landets udtrædelse af EU begyndt, og Europaparlamentet har haft debat om parlamentets position forud for Brexit-forhandlingerne. Et centralt spørgsmål er borgernes rettigheder, som gælder både EU-borgere i Storbritannien og briter i EU. Hvordan skal de sikres, også før Storbritannien er trådt endeligt ud af EU? Hvorledes skal indholdet af en kommende associeringsaftale, inklusive en frihandelsaftale, være? Skal forhandlinger mellem Storbritannien og EU være helt færdige, og dermed være aftalt, inden Storbritannien kan forhandle med andre lande og dermed indgå bilaterale aftaler? Et andet vigtigt spørgsmål, der blev nævnt i debatten, var, at et land uden for EU ikke skal have samme eller bedre forhold end en stat inden for EU, og EU-borgere bestemmer over deres egne penge, når Storbritannien forlader EU, og London er ikke mere et EU-sted. EU-forretningen skal styres fra et EU. Og så er der to andre aktuelle forhold, der kan få betydning både for Brexit-forhandlingsforløbet og EU's fremtid. Får premierminister Theresa May opslutning til den hårde Brexit-løsning ved parlamentsvalget i begyndelsen af juni, og vil valgresultatet overhovedet ændre noget i Brexit-forhandlingerne? Hvilken betydning får det for EU, at det nu er Emmanuel Macron som Frankrigs nye præsident? Velkommen til Ole Christensen, medlem af Europaparlamentet for Socialdemokraterne, og Rina Ronja Kari, som er medlem af Europaparlamentet, som var det, og Folkebevægelsen mod EU. Lad mig starte hos dig, Rina, fordi det er jo lagt op til, at man skal diskutere sådan selve skilsmissen, det vil sige boet først, og så sidenhen nogle forhandlinger om frihandelsaftaler og hvad det ellers er. Hvorfor skal man det? Kunne man ikke gøre det både lidt samtidig og så videre? Jo, altså den pragmatiske løsning ville jo nok i virkeligheden have været at gøre det samtidig, ikke? Fordi at man har relativt kort tid ifølge traktaten, man har de her 2 år til at lave en aftale, så ville det give mening, at man ligesom satte arbejdet i gang. Jeg tror, man skal se ønsket om at dele det op som et ønske fra EU's side til også at presse Storbritannien. Man har lavet en meget lang liste over ting, man synes, Storbritannien skal betale, og den liste har en tendens til at blive længere og længere og længere for hver dag, der går. Og det er klart, at ideen med så at forhandle den færdig først, det er selvfølgelig at prøve at presse Storbritannien hårdt, så man kommer under et tidspres. Jeg synes jo, at man burde have haft en lidt mere afslappet i virkeligheden, en lidt mere pragmatisk tilgang til det, der hedder, okay, de vil gerne melde sig ud af EU, lad os prøve at sørge for, at vi kan blive gode naboer. Hvad skal der til, for at vi kan have et godt samarbejde med Storbritannien, når de nu ikke skal være medlemmer længere? Det handler ikke om at straffe dem, det handler ikke om, at vi skal kræve en hel masse penge af dem, det handler i virkeligheden om, at vi skal se på, hvad for et forhold skal vi have, vi skal samhandle med hinanden, vi skal sørge for at beskytte borgerne, alle borgere, hvordan kan vi så gøre det? Og der synes jeg jo, at parlamentet og EU's fokusering på, at Storbritannien skal betale en regning, og at det skal gøre ondt på dem. Herinde i vores parlamentssal, der er blevet sagt flere gange, at det skal gøre ondt på briterne, og det skal være hårdt for dem. Også lidt, fordi man måske er bange for, at der er nogle andre lande, der kunne finde på at smutte med senere hen, hvis det bliver for nemt at træde ud af EU. Jeg synes jo, altså, hvis jeg skal være helt ærlig, det er lidt visionsløst, ikke? Altså, hvis man er bange for, at der er andre lande, der forlader EU, så skal man da ikke prøve at tvinge dem til at blive ved og vise, at det gør ondt at melde sig ud. Så skal man da have en eller anden form for vision for, hvorfor det er en god ting at være medlem af EU. Men det er altså ikke den position, der er her. Nej. Ole Christensen. Ja, jeg er kun enig i en ting, som Rina Ronja hun har sagt, nemlig, at vi skal finde en pragmatisk løsning med dem. Men jeg synes jo, at i forhold til den retorik, som de buller frem med, som alt i alt minder meget om den, man kører med over there, nemlig over ved Trump, hvor at de simpelthen bare skal køre Britain first og alt det her. Der ligger slet ikke noget om, at man skal finde en pragmatisk aftale med EU. Så jeg mener, de ligger lidt, som de har ret, og de får egentlig bare det modsvar, som de skal have. Jeg tror også, det er vigtigt at forholde sig til, at Storbritannien har jo bundet sig for et antal år, både i landbrugsstøtte og strukturfondsstøtte, dem skal de da selvfølgelig leve op til. Selvfølgelig vil de stadigvæk så også modtage penge i den periode, men det kan jo ikke passe, at de forlader det her, og så alle de britiske medarbejdere, de har det, skal EU sørge for at betale deres pension og alt sådan noget. De skal da betale for alt det, de hæfter for. Jeg vil egentlig ikke gå ind og så diskutere beløb og sådan noget. Det kan godt være, at man måske begynder at slå større brød op der, end man kan bage. Men selvfølgelig skal de betale deres regning for det, der er ladt tilbage. Også så den britiske befolkning kan se, at når vi fik sørme ikke alle de der milliarder kroner, vi bare kunne bruge til vores sundhedsvæsen. Vi skal først betale en regning for beslutninger, vi har truffet. Og dernæst skal vi så til at renationalisere lovgivningen på alle de her områder, hvor der bliver nok at bruge de her penge til. Jeg er enig i, at hvis man kigger
i forhold til borgerne i Europa, så må det vigtigste absolut være at sikre europæiske, og dermed selvfølgelig også danske borgere i Storbritannien, og sikre UK-borgere i EU. Men jeg er enig i den der vinkel med, at boet gøres op, og så diskuterer man det, og så derefter starter man med de forskellige forhandlinger. Men vi er jo i virkeligheden ikke uenige i, at Storbritannien har bundet sig til nogle udgifter. Dem skal de selvfølgelig afholde. Der, hvor jeg siger, der begynder det at blive for voldsomt, det er, når for hver dag, der går, så kommer der lige et ekstra punkt på. Så skal vi også lige have lidt ekstra på. Så skal vi lige have lidt ekstra ud af dem. Og det, som man jo må sige, det er, at når en forening bliver mindre, og EU bliver jo mindre, når Storbritannien melder sig ud, så bliver man jo også nødt til på et tidspunkt at begrænse sine udgifter. Det, sådan gælder det for den kommunale børnehave, som pludselig mister børn. Jamen på et eller andet tidspunkt, så får de ikke lige så mange penge. Det samme gælder for skolerne, det samme gælder for alle mulige foreninger. Når foreningen bliver mindre, så er man nødt til at nedjustere budgettet på et eller andet tidspunkt. Og det skal selvfølgelig ikke ske i morgen. I øvrigt er Storbritannien jo medlem af EU mindst 2 år endnu, så der er jo nogle år at give af. Jeg synes bare, at ideen om, at man skal skændes om det her, uden samtidig at sikre borgernes rettigheder. Det synes jeg er en mærkelig prioritering. Fordi der er jo ikke noget til hinder for, at Storbritannien og EU i dag kunne sætte sig ned og forhandle, hvordan skal vi beskytte borgernes rettigheder, samtidig med, at de diskuterer penge ved et andet bord. Men jeg tror jo, at de her diskussioner kører jo løbende i hver sin ende om, hvordan man vil tolke det her, og jeg er jo meget enig, og det er jo skønt at høre fra Folkebevægelsen, at de også synes, der skal være grænser for budget trods alt, når det er EU, det handler om. Det kniver en gang imellem måske i de nationale budgetter. Det er jeg da helt enig i. Selvfølgelig skal man da prioritere, og der vil aldrig blive den samme ramme i Europa. Det er da der ingen lande, der er i stand til at betale, altså med den krise, som vi nu ser ud til, at vi er på vej ud af igen. Så jeg synes da bestemt, at selvfølgelig skal man prioritere pengene, også mere end det, der er et flertal for, man vil. Det er jo ikke uenig i. Selvfølgelig skal man det. Men hvordan skal rettighederne så være? Der er 3 millioner EU-borgere, der bor i Storbritannien, og 1 million briter, der bor i EU. Hvordan skal rettighederne være for disse mennesker der? Ellers skal de jo tage hver for sig, hvis der ikke er nogen rettigheder. Jamen, jeg synes, vi skal tilstræbe en aftale, der sikrer dem de samme rettigheder, som de har i dag. Det vil sige, at vi skal have ret til at rejse på tværs af landene. Vi skal have ret til at studere og læse og arbejde i de forskellige lande. Det vil være mit ønske, at vi fik det ud af forhandlingerne. Det gælder både EU-borgere, så at sige, der er i Storbritannien, men også britiske borgere rundt omkring i hele EU. Og det tror jeg, at hvis man spørger de fleste borgere, så vil de være enige i, at det vil være deres ønske. Det er klart, så er der så de der grænseflader, hvor man kan have en diskussion om, hvad er det så for nogle rettigheder. For eksempel, når det kommer til social dumping. Altså, at vi vil gerne have ret til at sikre os imod social dumping. Det betyder, at du skal være meget velkommen til at komme og arbejde, men du skal arbejde på de samme løn- og arbejdsvilkår som de lokalt ansatte. Som sådan minimum. Du må selvfølgelig gerne få en bedre løn, men for at undgå, at du underbyder løn, så skal man ligesom... Og det synes jeg jo kunne være rigtig fint at skrive ind i sådan en aftale, at man har fri bevægelighed, men altså under forudsætning af, at man har lov til at kræve fuldstændig samme løn- og arbejdsvilkår. Jamen, Storbritannien ønsker jo ikke den frie bevægelighed. De ønsker det indre marked, hvor vi kan handle med hinanden, og hvor de kan slippe for at blive pålagt 12 og afgifter, uanset om det er varer, der kommer herfra til Storbritannien eller omvendt. Jeg tror, det bliver rigtig svært at få en aftale med Storbritannien, hvor der bliver noget med fri bevægelighed. Og det synes jeg er ærgerligt. Men igen er det noget af det, hvor de ligger selv, som de har ret. De har ingen overgangsperiode, som vi havde med Østaftalen. 5 år, hvor vi skulle forberede os på, at der kom folk fra de nye 10 lande, der blev medlem i 2004. Storbritannien inviterede dem bare glædeligt over. Kom endelig over til os. Vi har lav løn på vores arbejdsmarked, så her kan I trygt komme ind. Og så da det så blev for mange, at de begyndte at skubbe den britiske befolkning ud, der begyndte de så at vende sig imod de her østfolk, der kom til deres lande, og det har så efterfølgende ført til det her Brexit, som man så står med. Så jeg tror, at den britiske befolkning, dem der har sagt, at vi vil ud, at de vil blive rigtig skuffet, hvis man laver en samlet aftale, hvor man alligevel skal forpligte sig til at leve op til de her regler. Så det tror jeg bliver rigtig vanskeligt. På den anden side tror jeg ikke, EU vil gå med til en regel om, at vi skal handle med hinanden, uden at man også tager ansvar for den frie bevægelighed, og at man sikrer folk via social sikring, og at man betaler sin skat i det land, hvor man arbejder som sådan. Det tror jeg bliver en rigtig, rigtig svær hurdle at komme over, desværre. Men vil du sige noget? Eller det virker som om, sådan, ja, at briterne gerne vil have flødeskummet, men de vækker i resten. Er det? Altså, de vil gerne have goderne, nemlig fri bevægelighed, som de jo har i dag.
Og de vil gerne have det, men de vil ikke have alle de øvrige ting. Som... Men jeg synes, det er lidt en sjov opstilling, det der med, at der skal være, at der ligesom er flødeskummen på kagen, eller flødeskummen, som er det gode, og så skal man så ligesom tage det onde med samtidig. Altså man kunne jo også tilstræbe en aftale, hvor man ligesom sagde, at det her det er en god aftale for alle. Det er en aftale, som folk faktisk er glade for, hvor der ikke behøver at være alt muligt crap med, som de ikke har lyst til at have. Jeg synes, det er svært på baggrund af debatten i Storbritannien at trække ligesom en linje ud i forhold til, hvad de gerne vil. Og det synes jeg jo sådan set også at reflektere dårligt tilbage på Leave-siden, at de manglede ligesom en vision for, hvad er det så, de gerne vil, når man træder ud af EU? Hvad er det egentlig, de gerne vil have i aftalen? Så når jeg siger, at jeg vil gerne have, at vi sikrer borgernes mulighed for stadigvæk at rejse på tværs af landene, så er det jo ikke, så er det et udtryk for, at det synes jeg er en vision, der vil være god, også en vision, der vil være god for Danmark i en eller anden fremtidsscenarie, at vi stadigvæk sikrer den her fri bevægelighed. Men jo ikke den fri bevægelighed, vi kender fra EU i dag, nemlig den uhæmmede fri bevægelighed, hvor det er meget svært at kæmpe imod social dumping. Men derimod en fri bevægelighed, hvor vi har mulighed for at sige, det skal altså være på de samme løn- og arbejdsvilkår. Man kunne fx indføre ekstra kontrol, man kunne indføre krav om, at når du kommer til Storbritannien for at arbejde, så skal du aflevere eller din arbejdsgiver skal aflevere en kontrakt, der beviser, at du faktisk kommer til at få den rigtige løn og de rigtige arbejdsvilkår, sådan så du ikke kommer til at fungere som en del af det her social dumping, hvor at man må sige, at rigtig mange briter i dag, de lider altså virkelig under konsekvenserne af EU's indre marked, netop fordi, at de har fået rigtig mange, der er kommet til meget hurtigt og arbejdet på de dårlige løn- og arbejdsvilkår. Men det kunne man selvfølgelig godt lave en aftale om. Altså, det er jo et spørgsmål om politisk vilje. Man lider ikke på grund af det indre marked. Man tjener penge på grund af det indre marked. Det har man også gjort i Storbritannien. Bare se deres finansielle sektor. Storbritannien har bare ikke nogen ordentlige forhold, Rina, på deres arbejdsmarked. Og det kan du jo ikke bestemme, de skal have. Det er jo op til dem selv at fastlægge, hvad det er for nogle regler, der skal være. Og der er der næsten ingen regler. Så derfor kan du jo ikke komme med en eller anden regel om, at de skal arbejde efter nogle forhold i Storbritannien. Det er jo Storbritannien, der skal finde ud af det. Ligesom det er i Danmark, vi skal finde ud af, hvordan reglerne skal være for den arbejdskraft, der kommer til Danmark for at arbejde. Det forstår jeg ikke, du blander dig så langt, som det skal EU ligesom ind over og sikre, at hvad det er for nogle lønvilkår, de skal arbejde på i Storbritannien. Det kan vi jo ikke regulere. Men det her, det handler ikke om, at jeg vil have EU til at blande sig i, hvordan Storbritanniens arbejdsmarked skal være. Det her, det handler om, at jeg vil sige, at hvis vi skal lave sådan en aftale her, hvor vi sikrer den fri bevægelighed, så skal det være med den præmis, at man som land har mulighed for at kræve, at det bliver på de samme løn- og arbejdsvilkår, som de lokalansatte. Men det kan du jo lige præcis ikke i dag. Fordi vi blandt andet har udstationeringsdirektivet, der siger, at du ikke kan kræve de samme løn- og arbejdsvilkår som lokalansatte. Du har ikke en ligestilling det i dag. Det gør det da. Jeg du sidder da der og forhandler udstationeringsdirektivet. Du kan da kræve overenskomst, og det har vi i Danmark. Både for den vandrende arbejdstager og for de andre arbejdstager. I Storbritannien er det så ikke overenskomst, du har, der regulerer. Det er den lave løn på arbejdsmarkedet. Der kan du jo ikke gå ind og lave noget andet der. Det forstår jeg slet ikke, hvor du vil hen med. Er du ikke enig med mig i, at der er overenskomst, der gælder også for den vandrende arbejdstager i Danmark? Jeg tror, det bliver meget nemmere, hvis vi skiftes. Og hvis ikke man overholder overenskomsten, så kan du lave blokade, og du kan strejke for at få dem til at indgå en overenskomst. Og så er det Rina. Så er det Rina. Jeg tror, det er nemmest, hvis vi skiftes til at tale, så bliver det nok nemmere for folk at høre i hvert fald. Jamen, du skal bare svare på mit spørgsmål. Vi kan ikke i dag kræve, at udstationerede medarbejdere arbejder på de samme løn- og arbejdsvilkår som lokalt ansatte. Nej, det er det, der er på vej. Nej. Men vi kan kræve, at de arbejder efter overenskomst. Ole, vi skal lige have... Jamen, det er Rina. Rigtigt. Ja. Det er jo du kommer til senere, Ole. Det er fake news. Er du færdig? Ja, værsgo, hvis du ærligt, kan komme altså. Du må da forklare det ordentligt. Ja. Men du skal have Rina af chancen, fordi Ole. Det er helt ærligt, altså, jeg kan ikke sidde og forklare dig det, hvis du bliver ved med at afbryde mig. Jamen, du skal fortælle det, der er rigtigt, Rina. Ja. Ja. Og det gør Rina så nu, og det, som hun mener. Fortæller. Som er fuldstændig korrekt og som er rigtigt, og jeg sidder i øvrigt og med til at forhandle udstationeringsdirektivet i de her dage, det er, at vi ikke kan kræve de samme løn- og arbejdsvilkår for udstationerede medarbejdere, det vil sige folk, der kommer fra andre lande, der bliver udstationeret, blandt andet til Danmark, som de lokalt ansatte. Det er rigtigt, vi har nogle overordnede overenskomster. Vi kan ikke kræve de samme løn- og arbejdsvilkår. Vi kan ikke kræve de samme løn- og arbejdsvilkår for de lokalt ansatte, som for de udstationerede. Og det er et problem, fordi det betyder, at folk oplever, at der er reelt tale om social dumping, og det kommer fra EU-reglerne. Og det vil sige, nu skal du holde op med at afbryde mig. Og det betyder... Ro på, Ole. Hej, Emma, mand. Hvad ville du da derind? Du har lige afbrudt mig 20 gange. Skulle vi ikke lige prøve? Du snakker jo hele tiden. Det kommer. Ole. Kom til Rita. Jeg ved så ikke, om det giver mening at blive ved med at fortsætte. Du bliver ved med at afbryde mig. Så kan du da lade være. Hvis ikke du vil tage diskussionen.
Men Ole, altså, nu skal lige, Rina skal lige have lov til at runde af med sit synspunkt. Skal vi ikke lige blive enige om, at en debat den fungerer bedst, hvis vi skifter os til at tale? Det er en dialog, en debat. Ja, Rina? EU-reglerne betyder, at vi ikke kan kræve de samme løn- og arbejdsvilkår for udstationerede medarbejdere, som for lokalt ansatte. Det er et seriøst problem. Det gælder både i Danmark, det gælder selvfølgelig også i Storbritannien i dag, fordi de stadigvæk er medlemmer af EU, fordi de stadigvæk er underlagt EU-lovgivning. Det er et stort problem. Ja. Det kommer du ikke udenom, uanset hvor meget du så i øvrigt råber og brokker dig. Det er en konsekvens af EU-reglerne. Det betyder, at EU-reglerne er med til at give social dumping. Det betyder, at EU-reglerne er med til at forhindre, at vi effektivt kan kæmpe imod social dumping. Og det er i virkeligheden en del af kernen af EU, fordi det her problem kommer jo sådan set fra EU's indre marked. Og det er derfor, jeg siger, at EU's indre marked og den fri bevægelighed er en god ting, så længe vi har nogle rammer for det, så længe vi har mulighed for at sige hertil og ikke længere. Det betyder, at vi skal have ret til at rejse på tværs af landene, men vi skal sørme også ret til at kræve samme løn og arbejdsvilkår for medarbejdere, der kommer til Danmark eller til Storbritannien for den sags skyld. Det, du taler om her, som jo har været en god diskussion, det er jo egentlig om det der med at være fastholdet. Altså EU-kommissionen er kommet med noget EU-søjler, den sociale søjle, hvor man så vil, lidt populært sagt, sige, at der skal være nogle mindstelønninger på en eller anden led i alle lande. Og det er jo egentlig det, I snakker om. Spørgsmålet er bare, hvordan det skal gøres. Altså, i Danmark har vi overenskomst, ligesom fra syd for grænsen, så begynder det at være et anliggende for parlamentet. Og nede i Frankrig og sydpå, jamen der er der fastsat minimumslønninger, og også for pensionsalder osv., som giver nogle store problemer. Men så det skal altså løses på en eller anden led, det med den der mindste løn. I Danmark har vi den danske model, og den regulerer alt, også den vandrende arbejdskraft. Der er det sådan, at 50% af arbejdsgiverne i Danmark er ikke medlem af en fagforening. De kan i princippet give folk den løn, der skal være. Det er ikke EU, Rinja. Det er Danmark, som er årsag til det, og den danske model. Det kan vi ikke, det tror jeg ikke, du vil lave om på. Det vil jeg i hvert fald ikke. Men så er det beskyttet via retten til at konflikte, at du kan lave en konflikt, hvis der er folk, der bliver underbetalt i forhold til overenskomsterne. Og derfor kan du håndhæve overenskomsterne i forhold til den vandrende arbejdstager, uanset om det er den arbejdstager, der kommer og etablerer sig i Danmark, eller det er den ustationerede arbejdstager, som skal hjem igen. Hvis ikke man overholder de overenskomster, der er, eller man får en løn, der svarer til det, så kan du som fagforening lave en blokade og presse den pågældende arbejdsgiver til at indgå en overenskomst. Det er reglerne i Europa og i Danmark. Bortset fra, at det så ikke gælder for de lokale aftaler. Det gælder for de overordnede. Og det er jo derfor, at vi har det her problem med, at de lokalt ansatte ikke kan være ligestillet med udstationerede. Men i forhold til det, du siger, for de lokale? Vi har jo EU-domstolen, der har sagt, at du netop ikke må gå ind og lave blokader og insistere på, at det skal være de fuldstændig samme vilkår som de lokale. Strejkeretten er beskyttet, også i Danmark, ja. Rina. Det passer ganske enkelt ikke. Det du siger. Men det ændrer ikke på, at EU-domstolen flere gange har afgjort, at du netop ikke til hver en tid må gå ind og lave blokader. Det er Laval-dommen, det er Luxembourg, det er vikingedommen. Præcis. Der er nemlig flere domme. Det forhindrer ikke den danske fagforening i at etablere en strejke og forsvare de danske overenskomster. Men det forhindrer den danske fagbevægelse i at sikre de samme vilkår for udstationerede som lokalt ansatte. Det er fordi, der er forskellige overenskomster, Rina. Ja. Ja. Og derfor så skulle vi selvfølgelig have ret til at kræve... Men det er Danmark, der har indgået de overenskomster. Men vi skulle da have ret til at kræve, at det er fuldstændig de samme vilkår. Og det er ikke... det, der kommer i det udstationeringsdirektiv, man arbejder nu, hvor man siger, at der skal være samme løn for samme job på samme sted, som forhåbentlig kan være med til at sikre, at det bliver den samme overenskomst. Problemet ligger jo, hvis der er 20 forskellige overenskomster på en arbejdsplads, så skal vi jo stadigvæk til at finde ud af, hvad det er for en overenskomst, der gælder for den pågældende arbejdskraft. Men det er jo det, EU endda er kommet med for at sikre det. Bortset fra, at EU-kommissionen godt nok siger, at det er deres ambition, men når man så kigger på deres lovforslag, så er det faktisk ikke det, de gør. Derimod så siger de, at lønbegrebet flytter vi over til ikke længere at være et national definition, men en EU-definition. Det sidder vi så nu og prøver at rydde op i her i EU-parlamentet og prøver at forhandle på plads. Men jeg synes, i forhold til den sociale søjle, det er bare... Så runder vi lige af, fordi så skal vi videre med noget andet, fordi det er der også ikke enighed her. Det er bare meget interessant at diskutere lige præcis det.
det her med mindsteløn og minimumsløn og sådan noget. Altså, fordi jeg synes jo, at vi har netop så forskellige arbejdsmarkeder rundt omkring i EU-landene, at man skal være virkelig forsigtig med, hvordan man går til sådan en idé om at beskytte alle borgere igennem sådan en social søjle. Fordi der er stor forskel på, om det er parlamenterne, eller om det er overenskomster, eller hvem det er, der tilrettelægger arbejdsvilkårene. Og det synes jeg er en vigtig pointe at have med. Det er ikke så simpelt, at det bare bliver en god beskyttelse for alle. Nu får vi se, hvordan det går. Det er klart. Jeg vil godt, jeg nævnte også i begyndelsen to andre aktuelle forhold. Det var så både Theresa May, men det var også Frankrigs præsident. Men Theresa May forventes at få et godt valg i begyndelsen af juni og står for en hård linje. Er det så den, der vil komme til at præge forhandlingerne, hvad enten det er skilsmissen, boet, eller det er de kommende frihandel og associeringsaftaler osv.? Det er et godt spørgsmål, som jeg tror er rigtig svært at svare på. Det kan gå i den ene og i den anden retning. Jeg håber på, at hun vil prøve at blive lidt mere pragmatisk i hendes indgang til de her aftaler, for ellers så kan det blive en katastrofe for både Storbritannien og for EU og for Danmark som sådan, hvis ikke at der er en eller anden fleksibilitet i at indgå en eller anden fornuftig aftale. Jeg er jo ked af, at Storbritannien forlader EU som sådan. Vi har altid set ens på europæiske værdier, menneskerettigheder, frihandel og sådan noget. Der, hvor det altid har haltet med Storbritannien, det er gode forhold på arbejdsmarkedet, fordi det har de aldrig nogensinde støttet op om som sådan i rådet. Vi har nogle Labour-folk og venstrefløj i parlamentet, der støtter op om det, men de konservative har altid kæmpe omkring sociale regler, og det er derfor, jeg ligesom siger på en eller anden måde, at de ligger lidt, som de har ret, fordi de har aldrig slåsset for, at man kan få ordnede forhold på arbejdspladserne i Storbritannien. Men jeg håber på en meget pragmatisk linje også fra Theresa May efter valget. Tror du på hårde forhandlinger med en valgsejr til Theresa May? Jeg synes, det er meget svært at vurdere. Altså ja, det kunne det godt gå hen og være. Det kommer til at afhænge rigtig meget af, hvad for en linje hun så ligger fremadrettet. Jeg synes faktisk, det er meget svært at gennemskue, hvad det er for en linje, hun forestiller sig, fordi hun har skiftet nogle gange. Ja. Derfor så synes jeg, at altså, det vi primært kan diskutere her, det er jo, hvordan vi reagerer over for hende. Fordi man kan sige, at vi kan ikke rigtig styre, hvad Storbritannien beslutter sig for. Til gengæld så kan vi i hvert fald diskutere, hvordan EU bør reagere på det. Ja. Godt. Og så det sidste, vi når, det er, at der kom en ny præsident i Frankrig, Emmanuel Macron, og ikke Marine Le Pen. Så hende lægger vi til side. Og siger bare kort til sidst, hvad betydning får det for EU, men også hermed også under forhandlinger med Brexit? Jeg er i hvert fald glad for, at Le Pen ikke blev valgt. Det har været en katastrofe for både Frankrig og for EU, fordi hun har ingen løsninger på noget som helst. Nu må vi se, om Macron han er i stand til at kan finde løsninger på tværs. Han har jo valgt Edouard Philippe som hans premierminister, en konservativ kandidat. Om han formår at få et flertal nu i nationalforsamlingen til det valg, de skal have i Frankrig. Opnår han det, så vil han kunne komme nogle steder med sin politik, og vi ved jo allerede, fordi han er mødtes med kansler Merkel i går, som sådan, at de har nogle tanker sammen, hvor de vil prøve at se, hvordan der hvorledes de kan få EU til at ændre sig i den retning, de gerne vil. Men det er jo altså ikke sikkert, at den retning, de gerne vil have EU til at ændre sig i, at den også passer i en dansk kontekst som sådan. Så det bliver spændende at følge. Ja, altså det er jo værd at bemærke, at de allerede er begyndt at snakke om, at vi skal have meget mere EU-ensretning. Altså vi skal have dybere integration, vi skal have endnu mere EU i virkeligheden. De snakker om en finansminister eller kommissær, de snakker om fælles eurozone-budget. Det er selvfølgelig ikke så meget for Danmark, fordi vi ikke står med i euroen. I det hele taget så snakker de om meget mere EU. Det positive, den eneste positive ting, man lige kan plukke ud af det er, at de siger, at de faktisk gerne vil åbne traktaterne. Og det er klart, at hver gang man åbner traktaterne, så giver det jo mulighed for, at vi kan stille et hav af gode ændringsforslag. Men jeg er noget bekymret over den linje, de har lagt. Okay. Jeg kan se, der er lige et, men det skal være meget kort i svare på det. Og der er frit slag i bolddagen, fordi det er ude i fremtiden. Spørgsmålet går på, der er 2 år ifølge traktaten til, at så skal der være en afklaring. Når man det, og hvis ikke, hvad så? Ja, det så er, kan man blive enige om en forlængelse, men jeg vil godt også lige afslutningsvis sige, at man skal være klar over, også når vi sidder her, Rina og jeg, og diskuterer. Så Rina
har jo ikke noget imod, at det her EU-system, det kan bryde helt sammen, fordi hun dybest set er imod alt, hvad der foregår her, ja. Hvor jeg gerne vil kæmpe for at holde sammen på det. Det er de to forskellige heder opfattelser, vi sidder med EU i. Derfor har hun også en anden indgang til det med Storbritannien, end jeg har. Vi er både to års spørgsmål, og så også lige en svar på det, så Ole sagde. Det er klart. Altså, jeg ville jo gerne have, at Danmark også fik en folkeafstemning, og borgerne fik lov til at tage stilling til, om de faktisk synes, at det EU, vi står med i dag, om det også var det EU, de gerne vil være medlem af, eller om de i virkeligheden hellere vil have et andet europæisk samarbejde. Den folkeafstemning vil jeg meget, meget gerne have. Jeg ønsker ikke et sammenbrud på den forfærdelige måde, hvor alting bare går galt. Jeg ønsker derimod kontrollerede, gode handelsaftaler, gode samarbejdsaftaler, der sikrer, at vi stadig kan være gode naboer, at vi stadig kan samarbejde med hinanden. Men hvor at vi får den demokratiske magt igen, borgerne får hånd i hanke med beslutningerne. Og kommer der en aftale? Det er meget svært at sige. Hvis den politiske vilje er til det, ja, så kan der sagtens komme en aftale. Vi kan huske Europol-aftalen med Danmark, ikke? Det skulle tage 6, 7, 8, 10 år, blev der forudsagt før afstemningen. Det tog faktisk kun et år. Så ja, man kan godt gøre det, men selvfølgelig kan man også ødelægge processen. Selvfølgelig kan man gøre alt muligt andet. Så må man lave midlertidige aftaler. Godt. Ja, det blev de sidste ord, det var fra Rina Ronja Kari, som er medlem af Europaparlamentet for Folkebevægelsen mod EU, og Ole Christensen, som er medlem af Europaparlamentet for Socialdemokraterne. Tak til begge, og tak til seerne.